dag, der er det sådan, at ægteparerne, de møder op i Tønder, afleverer deres papirer mandag eller tirsdag, og så kan de blive gift torsdag eller fredag. Og det gør jo, at de bliver i Tønder i den periode der. Det er vigtigt for Tønder Kommune, at vi har vielserne. Vi har 1900 vielser hver år, og det giver rigtig meget omsætning i Tønder Kommune. Dels så skal en vielse have to personer, og vi har 1900 vielser, så det i sig selv er 3800 personer, der kommer. Men de har jo også venner, de har familie med, og de bliver jo i kommunen nogle dage. Det er jo sådan, at man afleverer papirerne mandag tirsdag, og så kan man blive viet torsdag fredag. Og det gør altså, at vi har nogle folk, der opholder sig i vores kommune i nogle dage, og de bruger faktisk en hel del penge. De køber blomster, de køber ringe, de køber brudekjoler, og de skal overnatte, og de skal ud og spise. Så for Tønder er det vigtigt, at vi har vielserne, og at vi kan få lov til at beholde dem. Så været til foretræde, og vi oplevede et udvalg, som var meget interesseret, som lyttede og som spurgte ind til de bekymringer, vi har omkring udenlandske vielser. Og jeg er sikker på, at udvalget her efterfølgende ved noget mere om, hvad det er, vi er bekymret for i Tønder Kommune blandt andet. Jeg er også sikker på, at når de nu skal til at lave et lovforslag omkring behandlingen af udenlandske vielser, at så er det, vi har fremført i dag, hvad noget af det, der indgår i det lovgrundlag. Så jeg er faktisk noget fortrøstningsfuld. Jeg vil gerne sige, at jeg føler, at det har været meget indbringende at tage turen herover, og det er også vigtigt, at vi som lokale politikere er med til at påvirke den politik, der bliver udformet på landsplan. Så alt i alt en god dag, og jeg glæder mig til de næste møder. Jeg skal have møde med Benny Engelbrecht, jeg skal have møde med Jan E. Jørgensen, og det, når jeg nu er herover, så kan jeg jo lige så godt slå flere fluer med et smæk. Så jeg synes, det har været en god dag indtil nu her på Christiansborg.